Må jeg have lov at forklare? Hey, hey, der er ingen, der starter med at slås, før jeg er med. Det er helt sikkert. Hør, lad mig lige forklare, vi har lavet en ny plade, så vi, der er noget, der hedder Koda. Det er sådan noget med, at man spiller numre live, så får man penge. Jeg aldrig helt forstår systemet. Så vi spiller nogle kedelige numre der, ikke? Og så spiller vi noget, der er fedt, ikke? Og eksempelvis et nummer, der kommer lige direkte for os. Det her. Fro! Ja! Fro! Ja!